nu trækker vi lidt igen, nu ser den blokker lidt. Ja. Så. Den kommer stille og roligt. Ja, den kommer stille og roligt. Jeg tror desværre, det er dødt. Ja. Meget. Hvad skal du prøve at holde her? Vi ser lige om, den er i live. Den er i live. Det er nej, ja. Okay, fedt. Skal vi, man skal vi have, så tager vi benene nedenunder nu. Ja. Vi kan lige komme den her vej. Ja. Og så. Ja. Sådan der, det er bækkenet, der kommer nu. Kom, kom, sæt. Nu falder den. Nu falder den. Pas på. Ja, vi. Jesper, vi tager ved i bagbenene her, så løfter den lidt op, så den kan komme ned. Så holder I den lige, så man ser her. Så kom efter byrden, eller den første vandet. Ej, det ser sgu da. Den er fint. Og nu. Man kan da i hvert fald se. Det er der ikke mange dyrlæger, der kan prale af.